Ja, ja, men smag og behag er jo forskellige. Vi prøver noget andet. Jeg finder noget frem. Ja, tak. Nu denne her, den er jo fantastisk populær blandt de midalderne. Og ja, folk i deres aldersklasse. Ja. Ja, de kender den godt. Chanel nummer 5. Kanel nummer hvad? Deres mand vil måske også prøve det. Nu er jeg jo altså ikke hende. Men ja tak, kanel er altid godt. Kanel? Det er anderledes, men det smager godt. Nå. Ja, vi har naturligvis også 47-11. Jo, mange. Den er fin, men jeg ved ikke rigtigt. Er der noget specielt, fruen tænker på? Ja, jo. Jeg vil gerne se på en duft, der kildrer i næsen. Aha, kildrer i næsen. Ja. Ja. Ja, og så er det lige meget, hvordan den smager. Ja, jamen så tror jeg. Så tror jeg, det skal være den her. Hvad siger fruen så? Jo, det skal være det. Skal det være? Skal det være en gave, fordi så har vi en speciel æske, vi kan. Nej, jeg kan have det i en pose. Vil de være ked af, når de dufter den her vej i Brøndby? Nej, naturligvis. Tak. Tak skal de have. Tid, det var så lidt. Lunde? Det er han af. Undskyld. Farvel. Lunde? Hallo. Hvem er det, der banker på mig, gamle juletræ? Nå, er det bare dig, Søren Spætte? Så gør det ikke noget. Ja, børn, I har måske aldrig før hørt et gammelt træ snakke. Men jeg er over 500 år, forstår I. Og helt frisk i toppen, selvom der er lidt mos bag ørerne. Et træ herude i skoven, der når min høje alder, må godt snakke lidt med. Og jeg kan jo huske dengang, alle nisserne var ganske små. For hvis I ikke ved det, så kan jeg fortælle jer, at nisserne kan blive over 400 år gamle. Og de er 100 år, inden de bliver gift og får børn. Men det kan I nu alt sammen læse mere om i bogen om nissernes liv. Ja, den kan man købe her i huset. Det er mig, der er skovens juletræ. De små skovnisser er glade for sådan et gammelt juletræ som mig. Ej, nu er der en, der gik. Jo, så har de noget at danse rundt om. Og det skal man jo have, når julen nærmer sig. Har I forresten set ugen? Den har det bare helt skønt. Den er jo så klog. Så den sætter sig altid på min bedste gren, hvor den rigtig kan se det hele. Tror du virkelig, den duft, den kilder i næsen? Ja, det håber jeg. Ja. Men det er jo svært, ikke? Ja, det skal nok gå. Den første, den smagte i hvert fald glimrende. Ej, Lunde. Nu kilder det. Det gør. Det kilder. Hvor? Ja, i næsen, ikke? Det kilder i næsen. Jamen, hvor kommer det fra? Derfra. Ja, men da, jeg vil godt have lov til... Ikke masse, der er jo nogen før dig, ikke? Undskyld. 2,25 tilbage, værsgo. Tak skal du have. Tak. Og så er det dig. Hvad skal det være? Ja, vi er ude efter en duft, der kilder i næsen. Tak, hvad gør det? Det der ligesom kilder, ikke? Mener du en krasser? Hvad er det? Det er nok en slags pølse. Kilder den? Mindst. Hvad er en krasser? Ja, det er sådan en slags hotdog, bare med uden. Kom så sådan to. Ja. Med hvad? Ja, men krasser, det var jo med uden. Ja, med uden pølse, men med det hele. Kom så nøjes vi med en. Rå eller ristet? Ja, hvor bunden?
løg. Ja, man må selv bestemme, hvad man vil have på. Jamen, det gør vi da også. På brødet. Hvad skal der på brødet? Har I kanel? Lav den bare, som de selv synes. Men hvis de nu har kanel... Så bliver det rå og ristet. Det havde de ikke. Er det en, de skal have med? Med hvad? Med rå eller ristet? Nej, er det en, de skal have med hjem? Nej. Bare lige vil holde den der lige et øjeblik. Sådan der. Her lige. Tak for hjælp. Hygge hejse. Det var da en rar mand, hva'? Ja.